uddannelsesparat. Jeg vil gerne forberede mig bogligt og praktisk. Når de 2 år er gået, er jeg erhvervsassistent inden for mit fag eller klar til videreuddannelse. I de 2 år så skal jeg både på produktionsskole, ude i erhvervslivet og på skolebænken. Hvad var det, du sagde? Du skal lige læse igen. Afdraget skive. Er det sådan en af dem?